Jeg er rigtig glad for at kunne byde jer alle sammen velkommen. Jeg er glad for at se her gæster, men ikke mindst er jeg glad for at se, at mange FSB's beboere også er dukket op, og ikke kun fra denne afdeling. For det er jo beboerne, det handler om i FSB. Noget, som jeg tror, vi alle sammen ønsker, det er en tryg hverdag. En hverdag, hvor vi ikke er bange for at gå hjem i mørke eller gå i kælderen en sen aften. Hvor vi ikke bliver urolige, fordi det er svært at se, hvad der gemmer sig bag den næste gadehjørne. Og jeg vil så ikke love, at I i aften kan lære at se om hjørner. Men jeg vil love, at I får mulighed for at se, hvordan I kan bruge lys til at gøre hverdagen mere tryg. Jeg valgte at være på Bellahøj i aften, fordi jeg blev inviteret til en fødselsdag, til FSB's 80-års fødselsdag, og det er jo en kæmpe fest, fordi FSB også er en meget tæt samarbejdspartner med Københavns Kommune, når det drejer sig om at sikre gode almene boliger til københavnerne, men også at skabe tryghed for de borgere, der bor i København. Så samarbejdet med FSB er utrolig vigtigt for os. Når man ser, hvor mange mennesker, der faktisk er kommet i aften, og ser den stemning, der er her, hører både vores organisationsbestyrelsesformands tale, og ikke mindst vores overborgmesters tale, så er der lagt op til en fantastisk aften. Oven i købet, når man kigger på vejret her i september måned. Man kan jo næsten kun være glad. Der er ingen tvivl om, at når vi ser oplysningen af det hus, som jeg står her foran lidt senere på aftenen, det bliver spændende. Altså, jeg var lige over og kigge i den der bod derovre med lyset. Det synes jeg er interessant. Og så synes jeg også, det er sjovt med udstillingen her om boligselskabets historie. Det, der nok er mest lade sig gøre lidt inden for en rimelig penge, det er nok at gøre noget ved sti og stibelysningen, sådan så folk de føler sig mere trygge om aftenen. Det første jeg sagde, da jeg kom ud, så hold op, hvor ville det være flot at få noget lyskunst på vores gavle og ting og sager. Det ser vi jo så herude i dag, og det er jeg også rigtig glad for at se. Fordi det er nogle ting, jeg arbejder videre med. Jeg siger, det er jo ikke noget, vi bare får. Det er et ønske, og så må vi se, om der er plads til det en skøn dag.